Det handler om for mig, som har selv kæmpet for retfærdighed og lighed hele mit liv, ikke, i USA først og nu i Danmark, og har set omkostningerne for et samfund af at marginalisere så mange, som især USA har gjort det med de sorte, som vi er i gang med i høj grad at gøre det, og har gjort det under den tidligere regering med vores nydanskere. Det er så vigtigt at have en stemme som hendes, og ikke bare en stemme som hendes, også en kvindelig stemme fra indvandrermiljøet på Christiansborg til den integration. Så derfor kan jeg ikke andet end støtte Yildiz.